Jeg tænkte, jeg bare lige filme lidt flot. Nu har jeg den her. Ja. Er du klar? Ja, det tror jeg også. Jo, ja. Okay. Ja, det er godt. Det er dig. Det er dig, der bringer det. Vi skal lige have den her væk. Det er lige før. Han hiver dødmandsklap med hele tiden. Han er så bange. Så på få, så hiver du vel. Ja, sådan der. Er du klar? Whoa, whoa.
hen til? Sand? Nå, jeg skal ikke derover af. Ej, okay. Hvor er de andre hen?
tog det her. Hvordan kommer jeg ind? Jeg kan ikke. Flemming! Hvor er Flemming? Flemming! Du prøver det her. Jeg troede, det tog hurtigere ved. Flemming! Flemming, du skal ud og prøve. Ej, du skal prøve den herinde. Vi er ikke sikre, at jeg kan køre om 5 minutter. Det er ikke noget. Brink! Du skulle altså prøve den her.